Kranjofeber. En syg skolekoncert. Koncerten indeholder fortællingen om den femstrengede banjos historie. Gennem den interaktive skolekoncert lærer børnene om banjoens historie og udvikling igennem tiden. Indholdet leveres med humor og overskud. Nej, vent. Den spændende historie formidles ganske enestående med hårdt slående humor og sublimt musikalsk overskud. Pas på, måske er du modtagelig for smittefare.